ChatGPT, altså man kalder det for en chatbot, men i bund og grund så er det det, der hedder en sprogmodel, som ligger under. En sprogmodel, det er en type teknologi, som hvis man koder det ned, kun er god til at sige, hvad skal det næste ord i en sætning være. Så for eksempel, hvis jeg siger, at få nu i den gale hals, er jo det ord, som skal ende der, kan man sige. Det er den slags ting, som ChatGPT er trænet til at gøre. Udover det at være god til at sige, hvad det næste ord i en sætning skal være, så har man også trænet den i nogle interaktioner med mennesker. Så man har simpelthen haft en masse mennesker, som har haft interaktioner med ChatGPT, og har i udgangspunkt sagt, om en interaktion har været god eller dårlig. Og baseret på det, så har man gået fra at have en sprogmodel, som kun er god til at se, hvad det næste ord skal være i en sætning, til at faktisk have en type teknologi, som er, kan man sige, forholdsvis menneskelig at interagere med. På den anden side, så er den også rigtig dårlig til at sige ting, der faktisk er sande. Altså den skriver er på ingen måde baseret på en faktatjek af sandheden for eksempel. Så den finder bare på en masse information, eller misinformation kunne man sige, alt eftersom man stiller den spørgsmål. Så hvis man får den med på en eller anden præmis, som at Nicolas Cage er præsident i USA, så begynder den også at bare skrive løs om, hvordan det så kunne have gået til, og kommer også med kildehenvisninger til det, som så selvfølgelig bare er rent opspind. Jeg tænker, at det findes mange konstruktive måder at bruge den her type teknologi på. Man kan jo se det på den ene side, kan man sige, at alt af skriveprocesser kan jo effektiviseres. Hvis man skal skrive nu en form for tekst, som er, kan man sige, ikke særlig innovativ, men et gængstykke tekst, så er det jo klart, at det er en stor fordel at bare få det ud fra den her type model til at begynde med. I nogle fagområder, som copywriting for eksempel, kan jeg forestille mig, at der findes stort potentiale for at bruge det her. For der er det måske tit ikke så forfærdeligt vigtigt præcis, hvad der står, bare det, at man har en tekst, som er sammenhængende og god, og som indeholder de nøgleord, som er vigtige. Det farlige ved ChatGPT, det er jo det, at den er i stand til at skabe rigtig meget tekst, som virker meget overbevisende og virker meget sandsynlig, selvom det ikke er baseret på sandhed. Så det har jo et gigantisk uheldigt potentiale for at sprede misinformation. Hvem som helst kan jo nu sætte sig ned og for eksempel lave en Twitter-bot eller en blog, som bare er en masse tekst fra ChatGPT, som kan være en stor del af at sprede misinformation online. I uddannelsessystemer så kan man jo være bange for, at den her type teknologi kan bruges til at snyde. Det er nok et spørgsmål, som man skal se på, hvorvidt det nu er snyd eller ikke at bruge den her form for teknologi. Men hvis vi går ud fra, at det er det, så ser vi med et rigtig stort problem. Fordi som det er i dag, så kan man ikke opdage, hvis folk har brugt en chatbot for at generere et stykke tekst. Der er jo nu, der vil kræve en stor forskningsindsats, hvis man vil opdage den her form for brug af sprogmodeller. Som det er i dag, så er de bedste metoder kræver, at man ved, hvilken model, som har blivet brugt for at generere et stykke tekst. Så kan man bagefter gå og tjekke, om den specifikke model nu har blivet brugt eller ikke. Det holder jo ikke på lang sigt. Man skal jo kunne opdage det, uagtet hvilken model, som har blivet brugt for at generere teksten. Og det kræver simpelthen en forskningsindsats af folk inden for mit fagområde for at finde ud af, hvordan gør vi det? Kan vi det overhovedet? Især på længere sigt, når det her sprogmodel bare bliver bedre og bedre og mere menneskeagtige, og måske også bruger nu fact-checking i sin baggrund. Kan man så overhovedet opdage det her om 10 års tid? Det skal være nysgerrig for at se.